Hej, jeg vil nu bevise logaritmeregneregel nummer 1. Og den lyder: log a gange b er det samme som log a plus log b. Og jeg vil først starte med at omskrive a. Og a er det samme som 10 i log a'ene, hvis man kan sige det sådan. Og det er set fordi, at hvis du har noget i 10. potens, så er det modsat af det log. Så der står sådan set bare på hver side af lighedstegnet a ligner a. Så jeg har ikke rigtig gjort noget, kan man sige. Og jeg vil gøre det præcis samme med b. 10 i log b'ene. Okay. Og det vil jeg så indsætte på a's og b's plads ved at indsætte a og b. Eller de der to. Så der står log i stedet for a. I stedet for a skriver jeg det der 10 log a'ene gange, der står usynlig gangetegnerne den der, gange det der, det er i stedet for b 10 log b'ene. Okay, og så lige slutter. Så ved vi fra en potensregneregel, at hvis man har to potenser gange med hinanden, der har sådan set samme tal, så kan man bare plus potenserne. For eksempel hvis man har 5 i femte gange 5 i tredje, så hedder det 5 i 5 plus tredje. Så det hedder sådan set bare 10 i log a plus log b. Eller log 10 i log a plus b. Log 10 i log a plus b. Yes. Log a plus log b. Denne her. Okay. Og så ved vi, at hvis der for eksempel står log 10 log 10x der, så er det præcis det samme som at skrive x. Det står præcis samme tal. Og så kan man tænke, hov, det der har jo noget at gøre med det der. Altså kan man bare fjerne log og 10, da det sådan set går ud med hinanden. Fjerne log og 10, og så står der log a plus log b. Og det var sådan set beviset for, at log a bliver til log a plus b.